Velkommen til Harmonikanørderne. Vi er nået til episode 23, og i dag har jeg lavet Øjvind sidde derhjemme og trille tommelfinger, eller han laver garanteret noget helt andet. Og så har jeg taget til Fyn, hvor jeg har mødt en af mine gamle studiekammerater fra konservatoriet. Netop en musiker, som faktisk er den eneste, som har uddannet sig på diatonisk harmonika på det danske musikkonservatorium. Så det er lidt en spændende person, som jeg synes, at helt klart har sin plads her i Harmonikanørderne. Men vi spiller lige lidt musik med ham, og så får vi hils på ham. Velkommen til, Frej. Tak for det. Jeg er glad for, at måtte være her. Det er super glad for, at du ville være med, fordi at, som jeg fik introduceret, så er du jo lidt en, et unikum i dansk folkemusik. Ja, det kan man godt sige. Og så også med, med harmonikaen, den diatoniske harmonika i hvert fald. Ja, det er rigtigt nok. Altså, jeg er jo, det er jo ikke noget, jeg som går og tænker så meget over, men det er jo faktisk rigtigt, at, at der er jo ikke andre, der har gennemført folkemusikuddannelsen på, på konservatoriet på diatonisk harmonika endnu, udover hvad jeg har. Og det er jo ved at være et stykke tid siden, er det ikke det? Jo, det er nogle år siden, og jeg blev færdig i 2011. Ja. Så det er mange år siden. Og du fik kandidaten med sig 5 år, ikke også? 5 år studie, faktisk 6 år, fordi der også var et fordybelsesår, hvor jeg prøvede at fordybe mig lidt i, hvad der fandtes traditionelt set af spilmandsmusik på diatonisk harmonika. Det var også sådan lidt en, hvad skal man sige, en, jeg ved ikke, om man kan sige en besættelse, ja. Men i hvert fald en passion i de år, der at prøve at finde ud af, hvor at den lille diatoniske harmonika egentlig hørte hjemme i den danske spilmandsmusik, hvor man jo langt hen ad vejen har fokuseret på violinmusik og
nogle gange de store harmonikaer og så videre. Og der kan man sige, at den lille diatoniske harmonika har været utrolig udbredt i dansk spilmandsmusik, men er ikke rigtig blevet dokumenteret på samme måde, som mange af de andre instrumenter er. Nej, det kan jeg forestille mig. Og så alligevel har det vel nok været et instrument, som jeg talte med Mette Duedahl Pedersen om det i afsnittet om diatoniske harmonika, at det måske var, man kan sige, den diatoniske harmonika måske var den billige og den lidt mere lidt fremkommelige harmonika at have med sådan på gårdene og så videre, og var nemmere for kalene sådan ligesom at komme til at spille på frem for de lidt dyre og store kanu eller kromatiske harmonika. Ja, altså tidligere der var det jo sådan, det ved vi fra mange af de af dem, der senere blev kendte og anerkendte og dokumenterede traditionsbærere harmonikaspilmænd, for eksempel Helge Sørensen og Carl Skorup og nogle af de folk, som der findes rigtig mange optagelser med de forskellige arkiver, Thomas Thomsen, nogle af de andre vesttyske spilmænd der, at der ved man jo, at mange af dem, de startede jo med at spille på diatonisk harmonika, da de var børn. Mm-hmm. Så fik de en diatonisk harmonika, så lærte de at spille et repertoire af en eller anden type på den diatoniske harmonika, og så på et tidspunkt, når de fik råd, eller når de blev store, eller hvad det var, ja, så fik de den rigtige harmonika. Den rigtige. Altså den rigtige store knapharmonika. Ja. Og spillede sig resten af deres liv på tilbal på den. Flere af dem, da de så blev ældre, og de begyndte at blive udspurgt lidt, måske op i 70'erne og 80'erne, begyndte at blive udspurgt lidt om, hvad de havde repertoire, hvad de kunne huske fra deres barndom, så var der flere af dem, der fandt den lille diatoniske frem igen, ja, hvor man så fik et helt fantastisk indblik i, hvordan det så har lyttet på det tidspunkt. Fordi hvis man skal dømme efter, hvad der sådan kommer frem, der har ligget på lofter og forskellige steder af gamle diatoniske harmonikaer, så har det jo været et vidt udbredt instrument. Ja. Og jeg vil tro, det har gået fra at være, på en eller anden måde har det måske været en slags legetøj, børnene fik sådan en, de kunne sidde og prøve at spille lidt på, ligesom en mundharmonika eller et eller andet, men vi ved jo også, at der er også rigtig mange, der havde et helt spilmandsliv på diatonisk harmonika, og blev rigtig, rigtig dygtige til at spille på det. Men ja, diatonisk harmonika bliver også kaldt torækket, eller toradet harmonika. Ja. Ja. Jeg plejer at sige torader, selvom jeg spiller både på træradder og på, nogle gange på enradder, men jeg ender altså med at komme til at sige torader. Ja, det er måske nok det mest, den man kender bedst. Ja, det er det. Det er det, der har været standard. I Danmark, der er det typisk, når de der gamle harmonika dukker op, så er det jo typisk kroner. Harmonikaer, ja. Tyske hunderharmonikaer, som stemmer i C-dur og G-dur, eller C-dur og F-dur, almindeligvis. Og det typiske er... Det er det, man typisk finder. Jeg tror, det er det, der har været solgt. Det er det, man har kunne få fingre i. Ja. Fordi det er jo lidt usædvanligt, fordi at når man spiller violinrepertoire inden for spilmandsmusik, så er det jo typisk D-dur, A-dur og G-dur, ja, man spiller i. Og jeg tror også, det er et tegn på, at der måske faktisk ikke, at den diatoniske harmonika har måske ikke i så høj grad haft en plads i samspillet. Nej. Med de andre. Det er noget, der har fungeret lidt for sig selv. Der er en, der har haft en lille harmonika, og så har han kunne spille. Der var jo utrolig meget musik på landet jo tidligere, ja, især på landet, og hvor folkemusiktraditionerne er overlevet i Jylland og mange andre steder, at når man hører beretningerne fra dengang, så er det utroligt, hvor meget musik der har været. Altså det har virkelig været en stor del, ligesom det jo er i dag, men dengang der var der bare brug for, at der var en spilmand, der kom og spillede det. Så hvis der har været en fyr i landsbyen, eller en pige for den sags skyld, der har kunne spille lidt på en diatonisk harmonika, så tror jeg, at de har været ret sikre på at blive brugt, ja, til at spille bare dans i stuen, eller hvordan det nu har været, eller udendørs, eller hvordan det har været. Hvis der er en, der kunne spille lidt, så har man kunne fyre de der 5-10 melodier, man har kunnet af, og så har det kunne bruges. Ja. Og det gode ved sådan et instrument, det er jo, at det er et relativt kraftigt instrument, lydmæssigt, ja, så det har jo kunne spille meget op. Især de gamle kroner harmonika, ja, de er jo, ja, virkelig kendt for at kunne brøle igennem, selvom det er små tokorede instrumenter. Men har der ikke også været noget med, at det nærmest har været en af årsagerne til, at det måske i samspil ikke har været så populært at spille med dem, fordi de nærmest har overdøvet de andre instrumenter? Jo, altså nu kan det være, at vi render lidt fremad i historien eller i programmet, men jeg vil sige, at jeg tror, at sådan historisk set, så har der været, altså på et tidspunkt, så var harmonikaen jo det nye instrument, det nye, ja, moderne instrument, og jeg tror, man kan sammenligne det lidt med, forestiller mig, hvis der kommer en i dag, jeg gerne vil spille, det ved jeg ikke, keyboard, synthesizer med alle mulige mærkelige lyde til et, ja, eller andet traditionelt spilmandsmusik, eller elgitar med masse effekter på, eller et eller andet. Der har været sådan lidt en skepsis over for instrumentet, da harmonikaen begyndte at komme frem. Måske endda foragt. Ja, det tror jeg. Også fordi, at jeg tror, at de rigtige violinister, altså de, som jo havde en stolthed over det, de kunne selvfølgelig, ja, jeg tror, der er mange, der har følt, at da harmonikaen den kom, og det har jo været på forskellige tidspunkter, forskellige steder i landet, men der har de følt, at harmonikaen var noget nyt og fremmed, som ikke
hørt hjemme. Plus at tidligere, der havde man jo, hvis man var storspillemand, så havde man jo, der var de små spillemænd, som spillede ind i stuerne, så var der storspillemændene, som måske endda var, altså tidligere var stadsmusikanter, eller i hvert fald var en reminiscens af det, ikke også? Og storspillemændene, de havde jo masser af svende med ud af andre musikere, og de kom jo tit med et stort orkester, så havde de måske 2-3 violiner, og de havde måske horn, og de havde måske en cello, der spillede bas, eller altså, det var ligesom samspillet store orkestre. Og der kunne, når da harmonikaen kom, så ville der jo komme en enkelt mand ud og spille det. Det er jo ligesom et keyboard med rytmeboks, og altså i dag, ikke også? Altså, hvis man kunne spille lidt på harmonikaen, så kunne man komme ud, og så kunne man faktisk udføre samme funktion som 3-4 andre musikere. Jeg tror måske, det også har spillet lidt ind. Der har været en lidt for hård konkurrence med harmonikaen over for de andre. Der, ja. Men det er helt tydeligt, og det er der også flere, jeg kan huske, jeg har læst Levi Wilson op fra Læsø, der var både var violin- og harmonikaspillemand, fortalte, at de ville simpelthen ikke spille med harmonikaen, de gamle violinspillere deroppe. Og der er selvfølgelig nogle begrænsninger i forhold til, at man kan spille i visse tonarter og andre ting, men der har været en eller anden form for modstand imod harmonikaen på et tidspunkt i spillemandsmusikken, i folkemusikken. Hvordan er det, nu springer så endnu mere frem, hvordan er det så i dag? Jamen det er jo et meget stort og godt spørgsmål, og det er jo det er der jo mange forskellige svar på. Altså i forhold til... Altså du som duerspiller, eller toradspiller, diatonisk harmonikaspiller, møder du nogen, som ligesom i historiebøgerne har sagt, jeg vil ikke spille med en harmonika? Altså det vil jeg ikke sige at gøre på nogen alvorlig måde overhovedet jo. Men det er jo klart, at der er jo et vist antal harmonikavilligheder, som man skal trækkes lidt med jo, altså når man spiller. Jeg tror, at hvis man skal se en lille smule overordnet og være sådan en lille smule ærlig omkring det, så vil jeg sige, at jeg tror, at der er mange steder, hvor det føles finere at spille på violin, end at spille på harmonika. Okay. Altså det er ligesom, det måske er finere at spille på klaver, eller der, det er ligesom et, på en eller anden måde kan det godt være, at der er nogen, der sidder og synes, at det er et finere og mere rigtigt musikinstrument, end en harmonika for eksempel er. Og det, du siger rigtigt, det betyder, det vil også noget at gøre med, hvordan det er komponeret, hvordan det har været tiltænkt fra starten af. Altså det, jeg tænker på, det er, at jeg oplever, og det er jo set lidt fra siden af, fordi jeg har aldrig sådan rigtig været den danske folkemusiker i hvert fald, eller dyrke den danske folkemusik sådan på så nært hold som du jo selvfølgelig har, men jeg oplever mange gange at den danske folkemusik i hvert fald i visse kredse går meget op i, at det er så originalt som overhovedet muligt. Jamen det er rigtigt, ja. At det næsten bliver sådan en historisk ting, kan man sige. Ja, men det er også, så kommer vi jo ind i det store spørgsmål, det der med hvad folkemusik er og hvad det kan og hvad det skal. Og jeg vil sige, at altså vi har tit, vi har jo kendt hinanden i mange år og spillet sammen og snakket sammen mange gange, og vi har det, kan jeg huske en gang, man må snakke om det der med, hvad der er folkemusik, og hvad der er folkelig musik, og hvad det ene og hvad det andet er. Ja. Og jeg vil sige, i forhold til den måde, jeg dyrker folkemusik på, og som jeg også kom ind i det fra starten af, det var jo, at jeg var bare interesseret i at prøve at dykke dybere og dybere ned. Ja. Altså, og man, hele ideen med folkemusik, det er jo på en eller anden måde, at man prøver at finde frem til en eller anden folkesjæl i musikken, hvis man kan sige det på den måde. Altså det er jo sådan et folkemusik er jo sådan et lidt romantisk begreb, og det stammer jo også fra, altså da nationalstaterne begyndte at komme, og man gerne ville på en eller anden måde definere, hvad det var, at folket i Danmark eller i Tyskland eller andre steder havde til fælles, så var det folkemusikken, man prøvede at finde den ægte sjæl. Man prøvede at dykke ned i noget, der var fælles og ægte og samlende. Ja. Og der ligger i hele det der, sådan er det jo ikke mere, kan man sige. Ej, det er ikke det, som folk mener, når de siger folkemusik mere, og godt for det. Men jeg vil sige, at det er jo på en eller anden måde, hvis man er folkemusiknørd, som jeg i hvert fald er, eller har været i perioder i hvert fald, ikke også? Altså, så er det jo et spørgsmål, om man prøver at dykke endnu dybere ned, ikke også? Hvad er det egentlig, der er rødderne til den her musik? Og der kan man sige, det er måske også en af grundene til, at jeg egentlig synes, det var interessant at arbejde med at spille torader, for eksempel. Fordi at jeg følte på en måde, at når man begyndte at få fat i toradermusikken, så fandt man en musik, der var endnu mere ægte og endnu mere grundlæggende, end det man måske ville spille typisk på en stor harmonika. Og det er jo sådan noget mærkeligt noget at sidde og sige, fordi det der er masser af logik imod, det er jo sådan en følelsesmæssig ting, kan man sige. Men jeg synes, også når du siger det i forhold til violinerne, at når man spiller toradet harmonika, især når man spiller på et lille instrument som en enradet eller en lille tokoret diatonisk, at der kommer man på nogen måde tættere på lyden af for eksempel en violin. Ja. Og det er jo typisk sådan, at når man spiller folkemusik, så prøver man, i hvert fald som harmonikaspiller, det gør jeg i hvert fald, at prøve at lægge sig op af den lyd, man hører violinerne lave, fordi det er så grundlæggende en lyd i
i spilmandsmusikken. Og der synes jeg, at man på den måde rammer en klang og et tag, ja, i bælgen og på instrumentet i det hele taget, som ligger meget tættere på. Jeg synes, man skal arbejde meget mere for det, når man spiller. Jeg spiller også noget stor kromatisk harmonika, ja, og jeg synes, at man skal arbejde noget mere for det. Ja, det er jo større, der er mere, ja, der er mere vægt at arbejde med. Man kommer nemmere til, altså det er jo et specielt instrument, en harmonika, ikke også, og jeg synes, at i og med, at man ikke skal tænke så meget over tonedannelse som sådan, fordi man trykker bare på en knap, ja, og så siger den en lyd, ja, at der kommer man på stor harmonika tit til at spille meget, hvad kan man sige, meget lige, hvor man på lille harmonika kommer til at spille meget mere kantet og mere, man, der er en naturlig frasering, altså dynamikken ja, og fraseringen især, ikke, ja, også, ja, kommer meget af sig selv, når man spiller det repertoire, som passer til den lille diatoniske harmonika. Man kan måske sammenligne det lidt med, at hvis det var en violinist, skulle spille med en kæmpe stor tung bue. Ja, måske. Det kan man jo godt på nogle måder, ikke også? Fordi at du har mere kontrol over instrumentet, som med en diatonisk, ikke? Men det har man, plus at der er også nogle ting, man kan se, nogle af de gamle harmonikaspillere, de sad jo og for eksempel vippede med deres ben, mens de spillede, ikke også? Og det giver så et skub i bælgen hver eneste gang, ikke også? Og der, så får den lige et ekstra tryk der, hvor danserytmen er. Ja. Og jeg ved, at også der var mange af de gamle der, som også sagde, at de synes simpelthen, at hvad hedder det, når de spillede på diatonisk harmonika, så lå hjørnerne der, hvor de skulle. Altså der det passede til musikken. Ja. Og det passede til dansen, og der var ikke noget overflødig krimskrams i det. Mm. Det virkede bare til det, det skulle, som var at være dansemusik på det tidspunkt der. Men sådan er det vel egentlig også meget med altså det ligger vel nærmest også i navnet med folkemusikken, og at det ligger, altså det er funktionsmusik. Det, ja, det er til, fordi man skal kan danse til det. Altså det er jo i hvert fald en af definitionerne af det, kan man sige, ikke også? Altså, jeg mener også, at hvis nu laver jeg store situationstegn, men sådan rigtig folkemusik, det er dansemusik. Ja. Altså spillemandsmusik i hvert fald, kan man sige. Der er også sangene, og alt det der, det hører også ind under folkemusik. Men jeg vil sige, at spillemandsmusikken, traditionel dansk dansemusik, eller hvad man skal kalde det, altså det er jo dansemusik. Og jeg, når jeg hører folkemusik, og synes, det lyder som rigtig folkemusik, så er det, når jeg tænker, at det kan man danse til, eller man kan i hvert fald høre, at det element er i musikken. Du kan mærke det i kroppen, og du har næsten lyst til at gå ud på dansegulvet. Man kan mærke det i kroppen, ja, og, man har bare den der fornemmelse af, at det er nogle spillemænd eller nogle musikere, som ved, hvordan man spiller til bal i 3 timer og holder folk på gulvet. Ikke også? Altså, og så kan det være, at de sidder og spiller nykomponeret musik, eller det kan være, at de sidder og spiller noget helt andet, men man kan ligesom høre, når man er inde i det, så kan man ligesom høre på musikken, at det er altså nogen, som ved, hvad det går ud på her, ikke også? Mm-hmm. Og det er der, hvor at man kan sige, at så det, altså, det er jo min meget personlige mening om det, ikke også? Men det er der, hvor jeg synes, at man kan høre, at det er rigtig folkemusik, og ikke bare nogen, der er kommet fra en anden genre og sidder og spiller melodierne. Ja. Og der synes jeg, der er en, altså for mit vedkommende, i den måde, jeg elsker folkemusik på, der er der en ret stor forskel der. Også fordi, at man kan sige, meget moderne folkemusik, at folkemusik er blevet en meget bredere betegnelse, er blevet en genrebetegnelse nu, kan man sige, ikke også på lige fod med, så har man rock eller klassisk musik, og så har man folkemusik. Og der kan det lige så godt være nogen, der sidder og spiller nogle melodier, de selv har komponeret, hvor man kan sige, hvor er rødderne tilbage i det, ikke også? Og der vil jeg sige, nogle af de rødder, som man kan høre, når jeg synes, det er, bliver sådan nu igen citationstegn, rigtig folkemusik, det er, når man ligesom kan høre, at de ved, hvor skabet skal stå i forhold til, hvordan det ville fungere til dans, mm-hmm, i en traditionel sammenhæng. Det er i hvert fald en af de ting, der har fascineret mig, vil jeg sige, da jeg kom ind i folkemusikken, sådan lidt fra sidelinjen.
Og nu ser du fra sidelinjen, fordi at jeg bliver jo sådan lidt nysgerrig efter, og nu har jeg lyst til at gå lidt ud af, hvordan der var ledes, at folkemusikken og den diatoniske harmonika måske har sin rolle deri, og så måske lidt mere i, hvordan er du startet? Hvor er interessen for at spille musik, og for den sags skyld diatonisk? Var det første instrument, du spillede på? Nej, det var det jo ikke. Og det ved du også, jeg er jo sådan en type, der godt kan lide at lave alle mulige forskellige ting. Og jeg spiller jo guitar. Jeg startede, jeg er opvokset i Vendsyssel, ja. I Børglum i Vendsyssel, men er født i København. Mm. Og jeg voksede op der, og som ganske almindelig barn derop. Mine forældre havde et orkester, der hed Carlo Kviders Kapel, som var et, man skal kalde det, et fællessangsorkester. De gik op i at tage ud og spille for folk. De kunne more sig, og så kunne de synge med på sangene. De fik små hæfter med alle sangene. Og da jeg var, jamen det ved jeg ikke, hvad jeg har været, 9, 10, 11 år eller sådan noget. Jeg startede med at spille guitar på et tidspunkt, fordi jeg synes det kunne være fedt. Og så begyndte jeg at spille bas, og så spillede jeg bas i det orkester, i min forældres orkester, i en del år. Ja. Hvor jeg så fik lært hele det der repertoire, og også bare fik lært en naturlighed i forhold til at tage ud og spille musik for folk. Og det var jo, altså, man kan sige, den helt, på en måde, den helt traditionelle spillemandsoplæring, bortset fra at det ikke var spillemandsmusik, vi spillede. Altså det var irske sange, og det var gamle revyviser, og det var gårdsange, og et stort repertoire af alt muligt forskelligt sjov, god, hyggelig musik for at kunne synge med på. Men ikke spillemandsmusik eller folkemusik som sådan. Nej. Og så gik det bare på den måde, at jeg begyndte at blive nysgerrig. Jeg spillede en del rock og spillede elgitar og sådan nogle ting jo også, da jeg var der i var teenager og så videre. Og der begyndte jeg at blive interesseret i at spille blues, fordi jeg synes det var fedt at prøve at finde tilbage til, hey, de der, godt hvad man kunne høre Clapton eller hvad det nu er, ikke også, men så kunne man gå tilbage og så tænke, hey, han lærte også at spille af B.B. King eller, mm-hmm. Altså så gik man ligesom længere og længere tilbage, og dengang kunne man jo ikke bare, det lyder som om det er 100 år siden, men man kunne ikke bare gå på Spotify og finde, altså, det var sådan noget med at på en eller anden måde opstøve nogle CD'er med nogle gamle optagelser på, eller et eller andet, det var totalt bizarrt, ikke også. Men jeg havde bare en eller anden nysgerrighed efter at finde længere tilbage i det, ikke også. Altså, okay, hvor lagde B.B. King det der fra, ikke også? Hvor så hørte man nogle af de der gamle Delta Blues-typer og Muddy Waters og sådan noget, som jeg stadigvæk synes er helt fantastisk, jo. Mm-hmm. Og så på en eller anden måde, så gjorde det, at jeg også fik lyst til at prøve at dykke lidt ned i folkemusik. Jeg kendte jo lidt af den irske folkemusik, altså den der ballad-ting, Dubliners og Clancy Brothers og sådan noget, så jeg havde en eller anden tilgang til det. Og så blev jeg på et tidspunkt, så heldig at få et radioprogram, okay. Den lokale Lyngbro Nærradio, og det havde det i flere år, og det gik fra at være et program, der handlede om blues og rock, til lige så stille at komme til at handle mere og mere om folkemusik. Ja, og en sjov udvikling. Og de havde jo et diskotek, en pladesamling, der stod en væg fyldt med CD'er, som de havde fået set, og jeg vil sige, at en stor del af de CD'er blev aldrig spillet, men jeg begyndte at gå på opdagelse i den, og der var faktisk en folkemusikafdeling, hvor der var blevet sendt plader ind, og der fandt jeg så, det var så en eller anden form for lykketræf, der fandt jeg den plade, som hed Torader på dansk. Karl Erik Lundgaards plade. Oh ja. Og jeg blev simpelthen bare så fascineret af det der, ikke også? Altså både musikken, men også, altså det er jo det, der er fantastisk ved CD'er og plader i gamle dage, at der var de der pixiebøger, altså med liner notes i. Altså der var jo bare en fortælling i de her pixiebøger der. Især på pladerne fra hvad hedder det, Carl Erik og Langmængden og så videre. Der var simpelthen en hel historie i det der. Ja. Og jeg blev sådan lige del fascineret af musikken og instrumentet og alle historierne om den der spilmandsmusik og alle de der gamle typer, der hele tiden blev nævnt og så videre. Og samtidig så havde jeg på et tidspunkt samlet et blad op i den lokale DSB-kiosk, tror jeg, som hed Folk og Musik. Altså et folkemusikblad, som fandtes dengang. Ja. Og hvor jeg også havde læst lidt, og så havde jeg set billeder af, jeg tror faktisk, det var Sonny Lydum, der sad og spillede den der lille diatoniske harmonika. Så jeg havde sådan en idé om, hvad det var. Ja. Og så blev jeg bare totalt fascineret af instrumentet, og så blev jeg enig med mig selv, om det skulle jeg bare have lært. Og det har været, mens jeg gik i gymnasiet, så det har været, ja, det har været omkring årtusindskiftet lige før, deromkring. Så fik jeg kort historie, fik fundet en gammel diatonisk hastrøm på Den Blå Vis, og fik fat i den, og så havde jeg rodet lidt med, og så fik jeg faktisk jo så kontakt med Carl Erik Lundgaard, altså ringede til ham, mener jeg, på et tidspunkt, og fik lavet en aftale om, jeg kunne komme til Fyn og få nogle timer med ham. Og det var han så sød at give mig, og så har jeg faktisk taget timer ved ham, on off jo, altså indtil jeg blev færdig på konservatoriet. Han var min lærer, mens jeg gik derinde, og så har været en kæmpe inspirationskilde. Og han er jo
en mand, som på et tidspunkt begyndte virkelig at interessere sig for den diatoniske harmonika på samme måde, som jeg havde gjort, og på, hvad skal man sige, er det nogle af de samme grunde også, altså vende tilbage, prøve at finde essensen af det her, ikke også, hvad kan man bruge sådan et lille begrænset instrument til, er det i virkeligheden nok til, at man kan udtrykke sig selv? Så det, altså, man kan sige, Carl Eriks musik og Lang Linken, det band, han spillede i, der var en kæmpe inspiration for mig på det tidspunkt der, altså, og jeg lærte dem jo at kende, og fik dem som lærer og så videre, hvilket var en kæmpe gave, kan man sige. Men det var sådan, det var den vej, jeg kom ind i at spille diatonisk harmonika og spille folkemusik, spilmandsmusik, rigtig traditionel musik. Så gik jeg nogle år på Brandrup Højskole, der havde en folkemusiklinje. Ja. På det tidspunkt, så søgte jeg på konservatoriet, og så kom jeg jo ind på et tidspunkt, og så gik jeg der. På et tidspunkt? Skulle du prøve flere gange? Eller? Ja, jeg var en af dem, der kom ind i andet hug. I andet hug, okay. Så gik jeg på konservatoriet der. Jeg vil sige, nu er der mange, der går og har mange meninger og opfatter sig af, hvad der sker på folkemusiklinjen, og det ændrer sig jo hele tiden også, kan man sige. Men jeg vil sige, da jeg gik derinde, fik jeg en meget tiltrængt og god generel musikalsk opdragelse, vil jeg sige. Og derudover så lærte jeg også at spille på diatonisk harmonika. Men jeg vil sige, der var folkemusiklinjen, i hvert fald på det tidspunkt, der var på mange måder næsten lige så meget en musikpædagogisk linje, i hvert fald på nogle punkter. Så altså, på den måde kom man også ud og havde en naturlighed i forhold til at være underviser og være, hvad skal man sige, igangsætter og inspirator og så videre, som man havde i at være hardcore instrumentalist. Ja. Jamen, det har typisk været, man kan sige, den engangsvis, som jeg også kender, man kan sige, konservatoriet fra, men også efter, man kan sige, jeg kom jo ind, ved en gang, hvornår det var, jeg startede. Jeg startede efter, du var færdig, vel egentlig? I hvert fald nogle af de sidste år måske, ja. Det kan være. Men ja, det er jo meget den der musikpædagogiske vej, der er på det. Men det er jo egentlig også, det oplever jeg også lidt af, er måske en fordel, når der man skal ud og søge arbejde som musiklærer. Ja, absolut. At man har sådan en folkemusik tilgang til det, og måske egentlig også er... jeg kan huske, da vi gik på konservatoriet, så var der jo i Odense, der var der ligesom både den klassiske linje, der var den rytmiske linje, og der var folkemusiklinjen. Og det var faktisk... Man kunne se det nede i kantinen, fordi det var alle folkemusikerne, som købte i kantinen, fordi de havde penge, fordi de havde været ude at spille i weekenden og sådan nogle ting. Det er ikke helt løgn, jo. Hvor at de andre måske, og det skal jo ikke være et ondt ord om dem, men de brugte tiden i deres øvelokale, hvor det var, at folkemusikerne brugte tiden ude og spille musik og opleve den på en helt anden måde. Det har været helt typisk i hvert fald i nogle perioder. Mens jeg gik der i hvert fald, var det helt typisk, at folk, der kom ind, de havde gang i alt muligt, havde gang i noget, der lignede en karriere, og var ude og spille meget og så videre. Og man kan sige, jeg synes, det er en stor styrke, at folkemusiklinjen har været skruet sammen på den måde, som den i hvert fald var på det tidspunkt, og sikkert også er langt hen ad vejen, fordi man kommer ud, og så kan man bare rigtig mange forskellige ting. Også, det kan være, man ikke tænker over det. For eksempel så en af de ting, jeg kom ind i ret tidligt, det var rod og fod. Oh, ja. Jeg var på, jeg kan huske meget tidligt, inden jeg rigtig vidste noget som helst, der var jeg på et fodstævne. Og lige for at definere til det, folk, som ikke kender til det her. Og det er jo, nu begynder det også at blive lidt internt jo, fordi vi ved jo godt, de tænker, at rod og fod er jo... kan det virkelig passe, at der er 25 års jubilæum for rod? Det må det sgu næsten være, ja. Det er i år, ja. Så det er 24 år siden, at jeg var der første gang. Ja, og så holdt du en pause, og så kom du igen. Jeg var der 2 år, og så holdt jeg en lang pause, og så kom jeg, da jeg var for gammel. Ja, igen. Efterfølgende. Ja. Det var der, vi mødtes, men det er en anden historie. Det er en helt anden historie, ja. Det kunne tage mange timer. Men rod og fod er to stævner for unge folkemusikere mellem cirka 15 og 25 eller 30. Det er rod, eller sådan noget der er 15 og 25, og så mener jeg, at det er... Det får måske op til 30 år. Op til 30, eller sådan noget. Nu kan godt høre, det er mange år siden, jeg har været inde i det, men det er nogle stævner, som man har kørt med fuld knald på og vokset sig større og større gennem de sidste mange år. Men altså det første fodstævne, jeg var på, hvor jeg tog ned og ikke kunne spille særlig meget eller noget, havde min guitar med, der tror jeg måske, vi har været en 15-20 mennesker. Det er ikke mange. Nej, det er det ikke. Ikke man i forhold til, hvad det udvikler sig til. Hvad det udvikler sig til. Men det var også meget småt og meget tæt. Og der var, altså, så på den måde så kom jeg ind i miljøet og blev en del af sådan af en flok unge mennesker, der rejste rundt til alle de der festivaler og stævner og sådan noget, der var. Jeg var på Højbystævnet meget tidligt også, inden jeg rigtig kunne spille og så videre. Fordi Det var sådan et folkemusikstævne, som desværre er lukket her for nylig. Men det er slut. Ja, det mener jeg da. Ja.
Men som var et fantastisk sted, fordi der bare kom spillemænd og musikere og dansere og så videre fra hele landet, som havde sådan en fælles forståelse for, hvordan de gjorde det. Mm-hmm. Altså det var meget, sådan meget frit at være på Højbystævnet, og folk de kom og deltog alle sammen. Altså man deltog som musiker eller som danser. Man var ikke hyret ind på den måde. Nej. Altid, der var nogen, der var man ikke altid. Og det, på den måde, der synes jeg, det var en meget fed, hvad skal man sige, en stemning i det, som jeg rigtig godt kunne lide. Det var meget frit, ja, og meget åbent. Også når man kom der, ikke kunne noget. Der var ligesom plads til alle. Jamen, det var der nemlig. Men altså, man rod og fod, det var, altså, rod er musikstævnet, kan man sige, og ja, fod er dansestævnet. Ja, det blev startet for mange år siden af en flok, dengang unge, som nu er ældre, ja, kan man sige, ikke også? Og, men er fodet lige så gammelt? Jeg tror, det er nogle år yngre. Ja, end, det er ligesom en udspringer af det i en eller anden grad. Ja, og mange gange de samme folk, der kommer. Ja, på en måde er det, ja. Det var en fantastisk indgang til at komme ind i folkemusikmiljøet. Oh, ja. Også fordi, at på nogle måder, så var det også lidt en hemmelig klub, kan man sige, på nogle måder. Man skulle ligesom kende folk, og man skulle kende stederne. Mm-hmm. Og da jeg så var på fod først, og jeg tog en tur ned til Aarhus Fugtfestival, altså jeg boede helt op Nordfjord, så en lang tur ned. Ja, ja. Men jeg var nede, hvor jeg bare tog afsted alene nogle gange. Og der... Og der mødte jeg jo så nogle folk, og blev sådan, man kan sige, en del af sådan en lille gruppe af unge musikere, som tog rundt på stævner og mødtes rundt omkring, når der skete noget. Og det var jo en fantastisk indgangsvinkel til det hele. Og jeg vil sige, at Rod og Fod, de har jo en kæmpe del af æren for, at der er så mange unge, der spiller folkemusik i Danmark i det hele taget. Det er jo, altså nu hiver det jo flere hundrede mennesker til. Ja, jeg tror, jeg har samme oplevelse, som du har, for, ja, da jeg startede på Rod. Jeg var der faktisk sammen med en anden duerspiller, ja, en af Stig Nielsen, ja, som jo så bor i Norge i dag. Men det må have været det andet Rod, der var der dengang, og der var der heller ikke helt så mange. Men nej, der har faktisk der også været Carl Erik, ja, og Lange Linken, som var instruktører netop på det der. Og det har jo udviklet sig til noget kæmpestort, men jeg har jo mødt
ja, blandt andet dig, men rigtig mange af de musikere, folkemusikere, som jeg jo den dag i dag spiller sammen med, det er kommet derfra, så jeg tror, at der er enormt mange grupper, solister, orkestre, alt muligt, som ligesom er udsprunget af det her, hvor det er, at man måske har haft en, hvad skal vi kalde det, en, en gnist af interesse for det, som så bare har fået lov til at udvikle sig til noget ret stort. Ja, det må man sige, og jeg vil sige, de år, hvor jeg var på Rod og var med der, der var der også utrolig mange unge, som var interesseret i traditionel dansk musik. Ja. Og den, hvad skal man sige, den overgang, jeg var med i der, altså der var mange, som ligesom, det var det, der var grunden til, at de spillede folkemusik. Det var, at de syntes, det var fedt at spille polkager og mazurkager og valse, og det var det, der blev jammet hele tiden og så videre. Jeg ved ikke helt, jeg er ude af meget af det der, så jeg ved ikke præcis, hvordan det er nu med, hvad der har været, hvilke perioder, hvor det har været andres genre, der kan man sige, der ligesom er, har haft fortrin, ikke også? Men jeg tror, der har altid været en grundstamme af dansk traditionel musik, kan man sige. Altså i dag, der ved jeg jo, at de har jo mange instruktører fra andre lande, som ligesom til at bringe noget andet musik med. Og det er jo rigtig fint jo. Altså, det giver selvfølgelig en stor bredde for musikgenren og så videre, men det er nok ikke så meget dansk mere, som det har været. Måske ikke, nej. Men der var i hvert fald i det hold der, som jeg så lærte at kende og komme ud og jammede med, for det var jo rigtig meget at jamme. Altså, utrolig meget at sidde rundt om et bord med sine instrumenter og nogle øl på bordet, og så bare spille og spille og spille og spille. Altså, det var ligesom, det var det, der var grundstammen i det hele, kan man sige, ikke også? Ja. Og så alle de andre ting, der skete ud over det, at danse og hygge sig og så videre, ikke? Men altså, det der med at jamme og udveksle melodier, det var virkelig en stor ting. Og altså, nu sidder vi jo igen og snakker, fordi vi ved jo godt, hvordan det er. Altså, men altså, det er jo, altså, man sidder og spiller, man har ikke nogen noder. Mm. Man spiller melodier, som man kender, eller som man ikke kender endnu, som man så lærer i situationen. Og så er der en, der siger, hey, kender I den her, ikke også? Og så kan det være, at folk ikke kender den, så spiller de med. Og så bliver den spillet igen aftenen efter, og så er der nogle flere, der kan den, og så videre, ikke også? Det er sådan en levende, hvad skal man sige, en levende udveksling af musik, og levende opbygning af et repertoire, ikke også? Og meget af det musik, der er mit grundrepertoire, eller hvad skal man sige, når jeg tager ud og spiller folkemusik og spiller til bal, det er jo noget musik, jeg lærte dengang. Altså, sådan er det jo i høj grad. Okay. Og siden, altså efter det, så tog jeg på Brandover på højskole, og det var sådan med nogle af de samme typer der, som jeg jo kendte, mange af dem kendte jeg i forvejen fra Rod og Fodmiljøet, hvor der også var mange, der godt gad det der, ikke også? Og siden kom på konservatoriet cirka de samme år, som jeg gjorde, så der var sådan en ret stærk liga, vil jeg sige, for spilmandsmusik. Ja. Traditionel musik på det tidspunkt, ja. Og jeg vil så også sige, at altså, Carl Erik og Langlinken-miljøet der, de var også en stor faktor på konservatoriet dengang jo. Altså, de var jo lærere derinde. Det var de Paul Lindahl og ikke Kjeld Nørgaard var ikke. Men jeg mener, var inde til nogle altså, forskellige arrangementer en gang imellem. Mm-hmm. Men Carl Erik og Paul Lindahl, de var jo nogle ret stærke kræfter på konservatoriet dengang. Carl Erik havde hele første årgang til samspil. Så det første år, vi var på konservatoriet, der var han sådan, så lærte man simpelthen nogle helt basale folkemusikalske ting der det første år. Og jeg synes jo, det var fantastisk. Ja. Det må jeg sige. Jeg synes, det var en dejlig form, der var på det hele dengang. Og man kan sige, at Carl Erik og Paul og Langlinken og Fynboerne, som det lavede, de var en del af tidligere også hed jo, de var også, hvis man går lidt længere tilbage, så udsprang de jo af ja, det man kalder for folkemusikhusbevægelsen, som jo startede i 70'erne. Okay. Fordi man snakker om, nu snakker vi om folkemusik, som om det er én ting, og det er det jo overhovedet ikke. Nej. Og den vej, jeg kom ind i folkemusikmiljøet, kan jeg jo se efterfølgende, var jo gennem folkemusikhusbevægelsen, og det der sådan fuldt efter. Og det var jo på en eller anden måde, nu skal jeg passe på, hvad man siger, fordi det er stadigvæk sådan lidt følelsesladet for nogen jo, men det var jo en slags modreaktion mod det, man kalder for folkedanserbevægelsen på en eller anden måde, ikke også? Okay. For jeg har aldrig rigtig bevæget mig i folkedanserkredse på den måde. Jeg kender mange, der gør det, og jeg har stor respekt for det hele, og det er rigtig fint, og alle gør det på den måde, de synes, at det er fint. Og så det er videre. Ikke der din passion, men det ligger. Men det er ikke der min, hvad skal man sige, min baggrund eller passion på den måde ligger. Og der vil jeg sige, at hvis man skal se sådan en lille smule, hvad skal man sige, meget firkantet på det. Også jeg tager alle mulige forbehold, det kan du godt høre. Ja, men hvis man ser meget firkantet på det. Du behøver heller ikke at, hvad hedder det, støde nogen, hvis det... Nej, det er jo det, man vil helst ikke. Det vil man helst ikke jo. Man vil ikke uvenner med nogen. Det skal jo være musik, og man skal hygge sig sammen. Bestemt, ja. Men på et tidspunkt, så blev der lavet nogle indsamlinger af spilmandsmusik, hvor der var nogle folk, der tog ud fra København, tror jeg, forestiller mig, og indsamlet og nedskrev danse og musik på noder og på tekst og så videre. Og så er det det, der har dannet grundlag for meget af det, der
kendes inden for folkedansebevægelsen, altså 358 osv. Ja. Og hvis man tager ud i typisk til folkedans i folkedanserbevægelsen, så stiller man jo den grønne bivl op og ja. 358 og spiller musik efter den, og spiller og danser efter de dansebeskrivelser, der nu er. Man gør det sådan på den rigtige måde, ja. På den måde, det er ikke også. Og den del af folkemusikken, jeg kom ind i, der var det en meget friere miljø, ikke? Og som jeg også sagde om Højbystævnet, altså der var sådan en almindelig konsensus om, at der skulle ikke være nogen danseleder, fordi man dansede, hvis man kendte det, så dansede man det, som det skulle, og hvis man ikke kendte det, så kiggede man på de andre, mens man var i gang, og sådan noget. Det var ikke noget, man stoppede og instruerede eller noget. Nej. Der blev bare spillet, og så kunne man jo så tage alle mulige kurser, og ty bal med Carl Skorup og så videre, så kunne man lære noget af det sådan. Men når der var bal, og når der var fest, så var det ikke noget med noder, det var ikke noget med danseleder, det var ikke noget med noget, man dansede det, fordi man kunne det. Ja. Og det er jo på en eller anden måde en spejling af, hvordan at det er foregået tidligere. Altså det, hele den der bevægelse med folkemusikhusene, den startede jo nok dengang, at Torkel Knudsen, han tog ud, for han var folkemindeforsker, eller arkivar, eller hvad det hed dengang, inde på folkemindesamlingen. Og han tog jo ud til Vestjylland og lavede et folkemusikhus der, Hora, er sådan en forskningsstation, ja. Som jo blev et kæmpe center i 70'erne og 80'erne for dansk folkemusik, for hele revival-bevægelsen der. Og de var jo totalt hardcore i forhold til, at man skulle ud til folk. Ja. Man skulle ud til de folk, som levede det liv, der hørte sammen med den musik, man spillede. Ikke så også? Det var så autentisk som muligt. Man skulle ud til nogen, der var autentiske, ikke også? Ja. Og når jeg har siddet og arbejdet med Torad-musik, for eksempel, som jeg er grundlaget for det, så er det jo også mange af de optagelser, som de lavede. Fordi meget af den tidligere indsamling havde jo fokuseret på balladesang. Ja. Og så havde det fokuseret på violinspil, men i meget høj grad, ikke udelukkende. Men ja, der har næsten ikke været dokumenteret noget med torader, for eksempel, eller med harmonika i det hele taget. Fordi det måske har været anset igen som for et instrument, der ikke var lige så autentisk og fint og ægte. Det kom ind for siden af. Det var synthesizeren. Ja, det var synthesizeren. Det kom ind for sent. Og, for, ja. Ja. Og der kan man sige, der var de mere, der så de mere på, hvordan verden så ud i Horias indsamling, har jeg indtryk af, og så optog de det. Og okay. Der findes jo masser af fantastiske optagelser med, i arkiverne der, ikke? Også med nogle af de der, hvad skal man sige, det var jo nogle storspilmænd, det var nogle, der virkelig kunne deres kram. Ja. Og det er jo, altså, Thomas Thomsen, Sørensen-familien, Carl Skorup også, Tinus-brødrene, alle dem der, som vi, der sådan er inde i det der, ser som KFA'er, har jo været nogen, som har ligesom har været associeret med den del af folkemusikbevægelsen, ikke også? Og hvor der er den ene, og det kan godt være, det er min, hvad hedder det, musikhistorie, der fejlede mig, men Carl Skorp er vel den eneste, der spillede harmonika af dem, du har nævnt, er det ikke det? Nej, eller tager jeg fejl? Nej, det var han ikke. Altså både Helge Sørensen kom, altså der, det er jo, han spillede harmonika, og der var flere i hans familie, der gjorde det. Stor harmonika, ja, men spillede også diatonisk harmonika, hvor ja. Han er en af dem, hvor man også kan høre virkelig det der tag. Ja. Hvor man også kan sige, at taget fra den diatoniske harmonika på en eller anden måde blev taget med over på den store harmonika. Thomas Thomsen var både violinspiller og harmonikaspiller også, og havde et orkester også, der var et omkring Holstebro måske, tror jeg, i hvert fald. Ja. Og så er der jo Tinus-brødrene, der var ikke nogen harmonika med, men et fantastisk repertoire og en fantastisk historie og så videre om tre brødre, ja. Som spillede sammen det meste af livet jo. Og så er der selvfølgelig Evald Thomsen, som jo også var violinspiller, som jo også var en kæmpe figur. Han var figur et stort navn. Han var jo kæmpestort, han var på finansloven. Var som, det? Som ham og Ingeborg Munch var på finansloven som folkemusikambassadør. Det var jo fantastisk at tænke på i dag. Hold nu op. Ja. Så altså, jeg vil sige, meget af den, altså, og efter at Torkel Knudsen og de andre startede Folkemusikhuset i Hora, så blev det til en bevægelse, hvor der startede Folkemusikhus rundt omkring i hele landet. Mm-hmm. Og der i hvert fald miljøet på Fyn, bare for at vende tilbage til det, vi snakkede om. Ja. Miljøet på Fyn var i hvert fald på mange måder udsprunget af hele den tankegang der. Det handlede jo om, at man skulle involvere sig selv i at spille den musik, og man skulle tage ud og besøge de traditionsbærere og lære dem at kende og lære deres musik at kende, og det var ikke nok bare at sætte optageren på og så tage hjem igen og skrive det ned, altså man skulle involvere sig, ja. Sidde og spille, udveksle, lære det, lære dialekten, lære, altså det er meget, hvad skal man sige, det er rigtig overset studie. Et dybere forståelse for musikken og omstændighederne, end at man bare slår op i en bog og spiller noden. Ja. Og det på den måde, altså den bevægelse der har jo reddet utrolig meget af vores,
Altså det funderer meget vores kendskab til, hvad dansk traditionel musik er. Ja. Kan man sige, hvad er det, der er stiltrækkende? Hvordan spiller man det stilmæssigt? Hvordan er de forskellige traditioner, ikke også rundt omkring i landet? Fordi der er jo et væld af forskellige folkemusiktraditioner og måder at spille på. Om det så er hængt op på en landsdel, eller det er hængt op på enkelte spillemænd, det er jo altid et godt spørgsmål. Men meget af den dokumentation, vi har, kommer ud fra hele den bevægelse der. Så altså det, man kan sige, det er det hjørne af folkemusikbevægelsen, som jeg har associeret mig selv med på mange forskellige måder, og som er der, hvor mit hjerte ligger i forhold til det der. Men det er jo så også, fordi at, ret mig hvis jeg tager fejl, men der er jo ikke mange steder, hvor det er, at man altså i de landsdele dyrker musikken på den måde, som det blev spillet dengang. Nej. Så meget mere. Altså, jeg går ud fra Fanø, stadigvæk holder fanen højt. Ja, det gør de jo. Og formentlig også Læsø, måske. Altså, der er jo nogle få steder i landet, hvor at man har sådan de der guldrendede traditioner, ikke også? Og ja. Man kan sige, at Fanø er jo vores stolthed, ikke også? Altså Danmarks stolthed, fordi de stadigvæk danser og spiller, og det er en ubrudt tradition derovre, ikke også? Og det er en helt naturlig ting, at folk kommer ind fra gaden, og så kan de bare den anden sønderhoning jo. Altså det kan man åbenbart bare. Ja, altså, bare børnelærdom. Det virker det til at være i hvert fald. Ja. Og det er jo, altså det er jo fantastisk for sådan nogle folkemusiknørder som os, fordi ellers er det jo meget et spørgsmål om at rekonstruere, og det er det jo i hvert fald ikke på Fanø, kan man sige. Nej, der er en levende tradition, hvor man også kan mærke, at musikken har udviklet sig i generationerne imellem. Det er ikke et museum. Det er simpelthen en levende tradition. Ja. Og det findes, altså man kan sige, det findes få andre steder, og i Thy har det i hvert fald eksisteret med Karl Skorup, der har spillet og så videre. Altså det er noget, der har eksisteret. Jeg ved ikke, hvordan det er der i dag, men jeg ved i hvert fald, at vi har været deroppe, mens jeg gik på konservatoriet, hvor folk stadigvæk dansede og mødtes og så videre. Ikke? Også hvor man godt kan tale om, det også er en levende tradition. På Læsø har jeg fortalt, at der ikke rigtig noget, selvom vi har en af de mest fantastiske, usædvanlige folkemusiktraditioner på på Læsø, ikke også? Okay. Så vidt jeg ved, at det ikke eksisterer, det ikke rigtigt levende på den måde, men er noget, man lærer til kurser og så videre, når man er ude, ikke også? Ja. Hvilket jo selvfølgelig er en skam, men altså sådan er udviklingen jo, kan man sige. Så er der jo selvfølgelig Spilmandsmuseet i Rebild, det skal man jo ikke glemme. Altså det er jo, de har også holdt fanen højt i mange år, har stadigvæk søndagsdans og grupper, der spiller og udvikler og så videre, ikke også? Og der bliver jo spillet og danset i, hvad man godt kan kalde en ubrudt tradition jo også. Ja. Så det, var jo så det eksisterer stadigvæk? Det eksisterer stadigvæk rundt omkring, men det er jo ikke noget. Folkemusikken på den måde er jo ikke fremme i nogen som helst bevidsthed, sådan rent kollektivt i Danmark, kan man sige. Altså, man skal forklare meget og lang tid, hvad det er, man laver, ikke også, når man er til familiefest, eller hvad det nu er, hvis man arbejder med folkemusik udelukkende på den her måde. Ja, fordi altså når jeg kommer til at tænke på det der med at altså hvad folkedansen og så videre, altså man kan sige der hvor der er de fleste vel kommer i nærheden af det er når de skal danse lange, men det er jo ikke engang dansk vel? Eller jamen, er det? Det mener jeg faktisk lange. Nu er jeg ikke ekspert på det, men jeg mener faktisk lange er en særlig dansk dans, selvom det ikke lyder sådan. Det er det. Ligesom Risalemang måske. Ja. Selvom det lyder som om det er noget fransk, så ved vi, jeg mener så langt siger, det tror jeg faktisk kun, man danser i Danmark på den måde, som vi gør. Okay. Uden at jeg vil hænges op på det. Det vi må prøve at høre nogle eksperter inden for dansen, som ligesom kan berette, om det er rigtigt eller forkert. Om ikke andet, så er det jo nærmest det eneste, som nærmest er obligatorisk, specielt for gymnasieelever i hvert fald. Men hvordan fungerer det så for dit vedkommende? Er du så en af dem, som er gode til at give de her traditioner videre, for det man kan sige, nu taler du jo meget passioneret omkring det, og du har jo uden tvivl studeret det virkelig indgående. Er det noget, du underviser i også? Altså jeg underviser jo i folkemusik, kan man sige, men den her måde at, altså stort set vil jeg sige, at den måde at gå til at spille folkemusik på, den er jo ikke så meget frem i tiden mere. Altså, der er jo sket en eller anden form for professionalisering af folkemusik. Ja. Verdenen, også med i forhold til, at konservatoriet har været så stærkt i så mange år. Altså, det er jo ikke en stor uddannelse, men der er jo over 100, der er udgået fra folkemusiklinjen. Som faktisk er gennemført. Som er gennemført, ikke meget inkluderet. Der er rigtig mange ude, kan man sige, der gør det, men der er jo sket en professionalisering af folkemusik miljøet, og det er jo meget anderledes nu, end det var bare for 20 år siden, da jeg kom ind i det. Altså, vil jeg sige. Og jeg synes måske ikke, at der virker, som om der er så stor fokus på den der sådan rigtig sådan lidt gnidrede og mærkelige danske folkemusik. Altså det bliver meget, det er mit indtryk og min personlige holdning til det, men jeg synes, det bliver meget finpudset og meget pænt tit, ikke også? Ja. Og jeg tror også, at der er mange af dem, der er unge nu, som er måske har været meget vant til, at de har haft lærere
på musikskolen eller et eller andet, som man kunne lære dem ting. Og jeg måske en del af den sidste generation, hvor vi blev nødt til hele tiden aktivt selv at tage ud og opsøge ting, og fordi der var ikke rigtig nogen lærere nødvendigvis lige der, hvor vi var, som kunne fortælle os det. Altså fordi, at der er nogle ting i folkemusikken, som teknisk set egentlig er illeset, hvis det var, man skulle lære det ud fra det. Altså det er sådan en... Altså man kan sige, at man måske ovenikøbet har lært at spille lidt forkert, men det har så samtidig givet en speciel lyd, som har defineret folkemusikken. Ja, altså hvis man skal være helt firkantet, så kan man sige, at hele folkemusikken af den der type, som jeg har snakket om nu, den er jo udgået af folk, som har været mere eller mindre autodidakte, altså ja, selvlærte. Og på den måde, så har de ikke lært at spille rigtigt. Det kan man jo se på mange af de gamle spillemænd, altså i meget høj grad. De har jo ikke lært at spille rigtigt på den der klassiske måde med god teknik og sådan nogle ting. Og det er ikke en ting, som jeg siger, man skal lade være med. Altså, det skal, man skal absolut lære at spille rigtigt af alle mulige gode grunde, men det er typisk af mange af de gamle spil, man ikke har lært det. Men de har til gengæld lært at bruge musikken, så man kan høre på deres stil, at det er ikke så vigtigt, om de spiller alle tonerne, eller om de spiller helt rent altid, men til gengæld er det meget vigtigt, at det svinger, og at trykket ligger det rigtige sted, og taget ligger det rigtige sted. Ja. Og det er noget af det, jeg synes er fascinerende ved den der rigtig gamle, sepia-farvede, brune folkemusik, der ikke også, det er, at man kan bare mærke, at det er noget musik, der har været brugt igen og igen. Altså det er ligesom et par gamle sko, man kan bare se, at læderet er slidt på den rigtige måde, ikke? Ja. Altså, på den måde, der synes jeg, man kan høre på, når det bliver sådan den rigtige folkemusik, der kan man høre, at det har været brugt. Ja. På den måde der. Og der skal man jo på en eller anden måde lære at lytte igennem nogle ting, fordi vi er så man kan sige, vi som generation af musikere er så dygtige og så veltrænede, at vi kan jo høre, når der er nogen, der spiller forkert, eller nogen, der spiller falsk eller et eller andet. Så fokuserer man på det. Så kommer man måske til at fokusere lidt for meget på, ja, at når man hører, især når man hører de der gamle optagelser, hvor spillemændene måske er oppe i 80'erne eller sådan noget, og har gigt og har været fiskere og sådan noget, ikke også? Altså come on. De har levet et langt liv og spiller måske ikke så godt, som de gjorde tidligere. Og der bliver man simpelthen nødt til, hvis man er folkemusiknørd, bliver man nødt til at lære at lytte igennem. Eller hvis det er gamle voksvalser med støj og alt muligt på, ikke også? Altså man bliver nødt til at lære at lytte ind igennem alt det er ligegyldigt for at finde ind til det essentielle i musikken, ikke også? Og det er jo en evig... en evig jagt, altså hvis man rigtig nørder det der, ikke også? Og jeg vil sige, jeg tror, jeg var heldig, fordi jeg havde, som sagt i forvejen, hørt rigtig mange gamle bluesoptagelser og sådan noget, hvor det også tit er sådan nogle gamle støvede optagelser. Så jeg var sådan lidt vant til... vendet sig til den lyd, der... Ja, jeg havde vendet mig lidt til det, ikke også? Da jeg første gang kom op på Hoa, mens det stadigvæk eksisterede der, og fik lov at lytte til deres musik derop, eller sad på Spilmandsmuseet og hørte nogle af de der gamle optagelser osv., så kunne jeg ligesom... Så var jeg ligesom inde i... Altså inden i ideen med hvad det var, man skulle lytte efter. Ja. Og jeg synes bare, at det var ekstremt interessant at prøve at grave lidt frem. Der er sådan lidt arkeologi over det på en eller anden måde, men altså prøve at grave lidt ned til, hvad det egentlig var, der var det. Altså og melodivariationer, og hvordan arbejder man med det, det synes jeg bare er rigtig, det synes jeg bare er rigtig interessant. Men så vil jeg sige, at jeg har også haft et andet spor i mit musikerliv, som jeg har været at være udøvende musiker. Og jeg skulle lige til at spørge dig omkring det, fordi at en ting er ligesom at dyrke musikken sådan på, altså som du har studeret den og ligesom gravet ned i, hvordan og hvorledes andre har spillet det, men hvordan gør du det selv? Og du nøjes jo ikke bare med diatoniske, du spiller på alle mulige instrumenter og så videre. Nej, jeg vil sige, jeg har faktisk også på mange måder holdt en pause med at spille diatonisk, efter jeg var færdig på konservatoriet. Jeg har arbejdet som musikskolelærer og forskellige andre ting, spillet alt muligt andet musik, jeg har også spillet meget guitar og sunget. Og der vil jeg sige, der har jeg måske faktisk holdt en pause med at dyrke det traditionelle spilmandsmusik på den der måde, på diatonisk harmonika og så videre. Ja. Sideløbende med alt det her, der var jeg jo også, altså meget tidligt efter jeg var kommet ind i folkemusikmiljøet, der kom jeg med i et band, der hed Pørners Komplot. Ja. Som var, det var fantastisk sjovt at være med i. Altså der var gang i den, og vi lavede et par plader med gammel musik, noget 1700-tals musik, som var gået frem fra Reventlås Nodebog, som vi udgav med støtte af Holeby Spilmandslag. Igen nogle ildsjæle, der sad der. Mm-hmm. Og det var på mange måder et fusionsorkester, hvor vi både havde... nogle af os var totalt traditionalister, og nogle var jazzmusikere, og andre var sådan lidt midt imellem.
Ja. Og det var jo, altså, det er jo en ting, som jeg også synes er fantastisk, det er at prøve at udfordre altså den traditionelle folkemusik lyd. Ja. Og især, når man gør det til koncertmusik, kan man sige, ikke også? Var det noget, at I lavede samtidig med, at I gik på konservatoriet? Ja, det har været inden jeg startede på konservatoriet, altså de første år på konservatoriet, okay, spillede vi Børnens Komplot der. Ja. Og det var, altså, det var fantastisk, og en fantastisk skole at gå i også, kan man sige, i forhold til at lære at arbejde som et som professionel band. Og vi havde jo masser af muligheder for at komme ud og spille dengang. Der var også masser af folkemusikklubber og foreninger osv., man kunne spille i, og vi var meget rundt, også i udlandet. Okay. Så det var, altså, det var nogle virkelig, virkelig gode år, dengang vil jeg sige, hvor jeg sådan lærte branchen. Ja, nemlig. Og kende en lille smule også. Ja. For eksempel via via Rod, og der fandt jeg jo meget hurtigt ud af, at vi kunne noget sammen, fordi du jo havde alle de her gamle sange, som det er, du i princippet vel egentlig har kunnet lige siden du har spillet med dine forældre. Ja, og det er jo faktisk sjovt, når vi sidder og snakker om folkemusik, ikke? Fordi jeg har brugt mange lange år på at dyrke folkemusik, altså spillemandsmusik, traditionel musik. Men det gik jo så op for mig på et tidspunkt, at min egen folkemusik er jo noget helt andet, ikke også? Fordi, at jeg, som jeg også sagde til at starte med, at på en måde så fik jeg jo en slags traditionel folkemusikoplæring. Ja. I og med, at jeg spillede i min forældres orkester og lærte repertoire. Det er jo ikke musik, man vil sige, var folkemusik som sådan. Men det er så det folkelige. Men for mig er det jo min folkemusik, for det er den musik, jeg har været med til at bruge og har lært ved almindelig brug, da jeg var barn og ung, ikke også? Jo. Og det var jo en kæmpe gave, og så vi har jo spillet rigtig meget sammen, jo. Altså, hvor vi har spillet det her musik, revysang, gårdsang, alt muligt forskellige, ikke også? Hvor vi opdagede, at vi havde en genre og en forståelse for musikken og et repertoire til fælles. Altså, jeg husker med med stor glæde tilbage på alle de, det har været hver anden torsdag aften, hvor vi sad henne på Christian Firtal, som er sådan et rigtig godt ølhus. Ja, det vil jeg gerne reklamere for. Ja, det kan anbefales at komme der forbi og få sig en god øl. Men vi fik på et tidspunkt muligheden for ligesom at lave, hvor vi skulle komme hver anden torsdag aften og spille, så skulle du og jeg samle lidt af de her musikere fra konservatoriet og fra folkemusikmiljøet i Odense, som jo var ganske stort på det tidspunkt, til at sidde rundt om bordet. Ja, det vi fyldte jo næsten hele stedet nogle gange. Og vi spillede jo folkemusik og mange af de sange, som det er, at du jo lærte fra den gang. Mm. Og vi spillede jo bare, og det var jo faktisk ekstremt populært. Der var jo mange unge mennesker, der var inde og høre på musikken og sang med, og man fandt jo lige pludselig ud af, hvor meget musikken vel egentlig har bundfældet sig ved folk, selvom det måske ikke er noget, man dyrker. Det er rigtigt, ja. Og man opdager, at det har en funktion, jo. Ja. Og det er jo også, altså der er jo, hvis man kigger på den danske befolkning, altså man har jo et fælles folkemusikrepertoire på en eller anden måde, også, som jo meget er sange, måske. Ja. Men altså vi oplever også, når vi kommer ud og spiller til privatfester, for eksempel tager ud og instruerer i folkedans, det gør vi nogle gange til fester. Ja. Så kommer der jo lige pludselig nogen op, som kan det. Mhm. Fordi de har lært det. Så spørger de, om vi ikke kan spille den der tospring Kraljermans kat. Så vi jo lærte på konservatoriet og tænkte, det var fin folkekultur, ikke også? Og så kommer vi ud, og så er det bare ganske almindelig festlige indslag til festerne i den familie. Genialt. Og det er jo, altså, det er jo fantastisk at opleve, at der er nogle af de der. Og det er jo en gammel, gammel ballade, som det ved jeg ikke, formentlig er mange 100 år tilbage i tiden, jo. Altså, og det er jo ren folkemusik. Ja. Det er jo sådan, der. Og man kan sige, meget musik bliver folkemusik med tiden, jo. Altså når det bliver brugt, og når det bliver slebet til af brug, ikke også? Og på den måde, så er der jo noget, der på en eller anden måde binder os sammen, som altså jeg plejer at sige, at dansk folkemusik er jo ikke nødvendigvis dansk folkemusik, altså det er jo nordeuropæisk folkemusik langt af vejen, men der er et eller andet tonesprog og et fælles repertoire eller en fælles fornemmelse for musikken, som binder os sammen, ikke også, på mange måder. Ja. Og udover, når det er, man så ligesom spiller alle de sange der og så videre, så, altså jeg har jo
haft fornøjelsen af at spille rigtig meget med dig, både i Maries Festival Band, ja. Og vi har jo et orkester, der hedder Den Lille Café, ja, det... som også er et, man kan sige, et udspring fra noget rod i sin tid. Men derudover, så har du jo mange andre projekter. Hvad kan du fortælle lidt om dem? Jamen, der er jo forskellige ting, som jeg har lavet hen over årene, kan man sige. Altså det der med at spille 1700-tals musik, ja, fra gamle nodebøger, det synes jeg er en fantastisk ting at gøre. Også fordi det er en musik, som på en måde hænger sammen med det, vi kender som folkemusik og spilmandsmusik, men som er cirka 100 år ældre end sådan det standard repertoire af polka og valse og så videre. Ja. Og når man finder tilbage i nogle af de der gamle bøger, så kommer der jo altså engelsk danse, der kommer polsk danse, hele det der gamle repertoire af polsk danse, som når det, da det kom til Sverige og Norge, blev til Pols og Polska, ikke også? Og da det kom til Fanø, så blev det til Sønder Honinger, ikke også? Hvor de danser i tre, mens musikken er i to, og hvor man har de der to delte med en melodi, som både bliver spillet i to fjerdedele og tre fjerdedele. Ja. Det er en lang historie, vi kan komme ind i der. Men man finder ind til nogle melodiformer, som er noget ældre, og som ligger i et eller andet form for krydsfelt mellem folkemusik og klassisk musik. Det hed det jo nok ikke dengang, eller den der distinktion var der nok ikke dengang, jo. Nej. Men 1700-tals musik, jamen der har jo ikke været, det kan ikke have været med oprindelig harmonika eller diatoniske. Nej, det har det jo så i hvert fald ikke, og fordi... der er det jo sjovt at spille det på diatonisk harmonika eller på harmonika, ja, det hele taget, fordi så udforsker man jo, hvordan man tror, det skulle have lyttet. Men der vil jeg gerne sige noget i forhold til at være harmonikaspiller. Ja. Fordi egentlig så har jeg nok aldrig rigtig set mig selv som harmonikaspiller som sådan. Nej. Altså jeg har set mig selv som folkemusiker først og fremmest. Ja. Og det jeg har været inspireret af, det er at lyde som violin. Ja. Eller lyde som fløjte. Altså der er nogen, især i irsk musik og sådan noget, der synes jeg, at det man bør lægge sig op af, det er for, hvordan en fløjte lyder, når man spiller det musik, der er også, fordi den har det der stemme. Det lyder som den menneskelige stemme på nogle måder, ikke også? Ja. Og der synes jeg, at det er enormt vigtigt, når som harmonikaspiller at spille med andre instrumenter og ligesom lægge sig ind i det der, fordi man kan så meget på en harmonika. Og der skal man huske nogle gange at ikke at gøre så meget, og prøve at lægge sig op af, hvordan tingene de lyder. En harmonika er jo på mange måder et utroligt nemt instrument, og på mange måder et utroligt vanskeligt instrument, jo. Ja, altså det er nemt på den måde, man kan bare trykke, og så kommer den første tone jo ud i forhold til, hvis man skal lære at spille violin, ja, eller mange andre instrumenter. Men til gengæld, når man skal til at arbejde med, hvordan man fraserer, og hvordan man lægger melodierne, og alt det der, så er det jo, altså der skal man virkelig, det bruger man hele liv på. Men det er jo igen bælgen, vi snakker om. Der. Og det er bælgen og anslag, altså ja, hvornår slipper du, og hvornår har du fingrene på, og ja, hvordan gør du med dine basser i forhold til, når du gør, og så videre, ikke også? Og det er jo en kæmpe, på en måde så er det jo uforsket, hvordan man spiller. Det synes jeg i hvert fald, det er. Jeg synes, det er uudforsket, hvordan man spiller harmonika til dansk spilmandsmusik. Hvis man kommer fra den side af det der, der hedder, hvordan bliver det spillet på violin og på fløjte for eksempel, ikke også? Hvordan spiller man det på harmonika, sådan så at det klinger sammen med det? Ja. Og der vil jeg sige, der har jeg altid mere anset mig selv som en folkemusiker på linje med de andre instrumenter, mere end som en harmonikaspiller. Altså jeg er blevet lige så inspireret af at høre, om ikke mere inspireret af at høre violinspillere og andre i forhold til at høre andre harmonikaspillere. Men det bekræfter jo egentlig også lidt, man kan sige, vores tese i harmonikanørderne om det der med, at der er mange af de her, nu skal jeg så passe på at kalde jer harmonikaspillere, selvom I spiller på harmonika, men I er nok mere folkemusikker af hjertet, kan man sige, som man ikke kender til i harmonikamiljøet, hvis det er, man siger det på den måde, fordi at I ikke anser jer så meget som harmonikaspiller, men mere som en del af folkemusikken som sådan. Ja, altså jeg har jo aldrig været interesseret i at tage på harmonikatræf, for eksempel. Nej. Altså jeg er mere interesseret i at tage på folkemusiktræf. Ja, ja. Fordi at, altså der, og det er jo igen, nu siger jeg, det der med, at man skal høre på jokes. og små spydige bemærkninger, en stående ting, det er jo, at der skal helst ikke være mere end en harmonikaspiller i en i en jam session. Nej. Eller i et band, for det der spiller. Det er sjældent, man ser folkemusik, at i mit hjørne af folkemusikverdenen, ikke også? Altså folkemusikorkester med mere end en harmonika, jo. Ja. Det er ikke sådan en almindelig gængs praksis, kan man sige. Men det er instrumentet fylder meget i sig selv. Instrumentet fylder meget, ikke også? Ja. Og der, altså jeg synes, det er meget vigtigt, som harmonikaspiller inden for det her, at lægge sig enormt meget op af, hvordan
hvordan violinerne spiller for eksempel, ikke også? Ja. Altså, og så prøve at frasere på den måde. Og men dem synes jeg jo så nærmest også, der kan være for mange af. Jo. Ja, det kan specielt, der også. Når de har været til råd, så har det jo nærmest været halvdelen hvis af alle. Hvis de bare spiller rent alle sammen, så er det ikke noget problem. Nej, så går det jo nok også selvfølgelig jo. Men sådan er det jo ikke også. Altså, jeg ved ikke, om du har det på samme måde som jeg. Det har du sikkert ikke, men at altså jeg elsker lyden af harmonikaen. Altså man kan sige, du blev jo draget af den dengang, at du sad som radiovært. Men jeg må indrømme, at lyden af de her metaltunger, der kommer i vibration, og på den måde, som man nogle gange kan få det til at lyde, jeg synes, den er fortryllende på en eller anden vis. Og det er selvfølgelig... Ja, og så har jeg jo også konkluderet mere og mere, at harmonikaen er enormt dragende. Altså, det er min vinkel på det. Det kommer meget an på den, der sidder og spiller bagved, vil jeg sige. Altså, harmonikaen er jo... Altså, nu, det er heller ikke... Det, jeg sagde tidligere, var heller ikke for at nedgøre instrumentet overhovedet, fordi det er jo... Heller ikke set sådan. Det er jo mit instrument. Det er det, jeg har valgt at spille på, og det er det, der har holdt mig... Altså, jeg spiller på mange forskellige ting, jo, som sagt, men det er det, der har holdt mig interesseret i længst tid, jo, når jeg sådan ser på det, i det store forløb. Og det er jo også fordi, at det er så afsindigt altid et instrument, ikke også? Ja. Og man kan så meget, og jeg elsker jo, at man kan arbejde så meget med harmonik, og med, altså man kan udfylde så mange forskellige roller. Ja. Man kan akkompagnere på jo næsten så mange måder, man vil, kan man sige, uden at man sådan, når vi taler stor harmonika, ikke også? Ja, uden at man bliver stoppet af noget, jo. Altså det er simpelthen så altid et instrument. Kæmpe ambitus og mange lydmuligheder osv. Ja. Og der kan man sige, at hvis man skal prøve at sætte det lidt på spidsen, så det kan også godt nogle gange være lammende, at man har så mange forskellige muligheder. Og det kan, altså, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, jeg er helt med. Og der synes jeg på en måde, og det lyder lidt paradoxalt, men nogle gange er der en kæmpe frihed i at spille på diatonisk harmonika. Ja. Nogle gange føler jeg en kæmpe frihed ved at tage min gamle, torrede Castagnari, som er fuldstændig smadret efterhånden, efter virkelig, virkelig mange jam sessions. Og så bare sidde og spille melodier på den, fordi jeg skal ikke andet, end jeg skal spille de der melodier, og så er der nogle basser, der tilfældigvis lige, fordi når man spiller diatonisk, så kan man jo ikke rigtig selv bestemme, hvad man vil spille af harmonien. Toner, der nogle gange er, og så videre. Ja. Og der synes jeg, altså, det er det, jeg elsker ved at spille på, på diatonisk harmonika, det er faktisk det, der sidder med den helt traditionelle 21 knapper og 8 i den anden side, og sidde og spille på den, fordi det bliver så naturligt, intuitivt. Jeg kan godt genkende det lidt, fordi at... nu har jeg oplevet rigtig mange dygtige, specielt akkordeonister fra faktisk nærmest specielt fra Rusland, vil jeg sige, som har gjort et stort nummer ud af at spille, hvad kan vi kalde det, transkriptioner af klassiske værker. Ja. Og så kan de spille det hele klassiske værk på akkordeon, fordi de ligesom har så mange toner og så mange muligheder, ligesom at arbejde med. Og nogle gange så bliver det mere et udstyrsstykke, end det bliver en fornøjelse at høre på. Og det er ikke at forklare, fordi det er virkelig, virkelig svært at lære den slags ting. Men jeg kan godt genkende det der med, at bare fordi du kan, så skal du ikke spille det hele. Nej, der er vi tilbage i den simple funktion. Ikke også? Ja. Hvad er det, der er brug for? Ikke også? Der er brug for, at man har en rytme og en melodi. Og hvis folk kan danse til det, så er det alt rigeligt, ikke også? Og der er man sådan helt nede i level 1 i folkemusik, kan man sige, ikke også? Altså, vi har ikke brug for det store og prangende, vi har brug for noget det solide og bestandte, og så det lejende også. Altså det der med, det er det, jeg mener med frihed, når jeg sidder og spiller på den lille der, ikke også? At jeg kan ligesom, jeg kan gøre, hvad jeg vil, føles det som om på den, fordi jeg kan sidde og ornamentere og ændre på melodien og spille små, fordi det hele ligger så naturligt i fingrene, fordi det er så et intuitivt instrument, kan man sige. Og så snart man så kommer ud over det helt basale, toræder-agtige repertoire, også over en eller to tonearter, og uden alt for mange skæve toner, så bliver det jo bare virkelig, virkelig besværligt. Og man kan sige, at hele min studietid, og også efterfølgende, har også været sådan en lang søgen efter at finde et diatonisk instrument, som kunne mere end en almindelig toræder kunne, ikke også? Ja. Og det endte jo også med, at jeg faktisk fik konstrueret en træradet Castagnari harmonika, som var stemt i... Ja, nu har vi ikke kommet så meget ind på stemninger af diatonisk harmonika, men det er en blanding af et irsk system og et dansk system. Så, en cis-DG. Cis-DG, okay. Og det spillede jeg på i nogle år, mens jeg gik på konservatoriet, hvor jeg så havde mulighed for at spille kromatisk. Men der var mange ting, jeg ikke havde mulighed for eksempel at spille
akkorder, der gik i samme vej, hvor alle tonerne i akkorden gik samme vej i højre hånden. Ja. Og det endte så med, at jeg fik den modificeret, fik Tom Ejersbo, den fantastisk dygtige harmonikastemmer, til at hjælpe mig med at få indkøbt stemmer, der passede, og få det udskiftet osv. Ja. Og der fik jeg simpelthen lavet mit eget system. Jeg sad mange søvnløse nætter eller senere aftener og sad og prøvede at regne ud, hvordan ville den her tone, den kunne ligge der, den kunne ligge der. Så jeg fik lavet sådan et basissystem, som var på den ene side var baseret på det, som hollænderne de gør. Jeg havde nogle timer i Holland, da jeg gik på konservatoriet. Ja. Og de har alle sammen, når de tager på harmonikatræf, så kommer de jo alle sammen med diatoniske harmonikaer, fordi når man tager ned i Europa, så når man spiller folkemusik, så spiller man diatoniske harmonikaer. Ja. Altså sådan er det bare. Så er der klubber, hvor de altså spiller diatoniske harmonikaer. Ja. Men der kom de til træf, og så havde de alle sammen deres egen lille ændring i deres system, fordi det var lige smartere og sådan noget, og det blev jeg meget inspireret af, fordi jeg synes, det var fantastisk, at man lige pludselig ville kunne spille en E-dur i højre hånden. Det ville jeg ikke kunne ellers. Altså, så ville jeg kunne spille to af tonerne. Du ville være begrænset af nogle toner. Ja, og så fik jeg så lavet et system, hvor jeg rent faktisk kan spille alle akkorder, altså alle almindelige akkorder og så videre i den ene side, og samtidig få lagt nogle figurer og nogle løb og så videre nemmere. Som på den ene side var det hollandske system, hvor de her typisk har en almindelig torad, så vender de en knap, eller vender stemmerne inden i, ikke også, kan man sige. Men så kan de spille en hel skala i udtræk. Det er sådan en ting, man lige bare gør dernede, ikke også. Så det gør jeg så på de inderste rækker, og fik det spejlet i den høje og dybe oktav. Og så fik jeg lavet den der cis-række om, på nogle forskellige måder, sådan, så nogle af tonerne blev vendt, og noget af det sad lidt anderledes. Det er meget nørdet. Men det er simpelthen nørdet. En opskrift, som ligesom er lavet ud fra dit behov, og jeg kan næsten regne ud, at der ikke vil være mange, som vil kunne gribe dit instrument, og så begynde at spille på det. Det vil jeg sige, det er der ikke nogen, der kan, fordi at det er bare det eneste, der findes. Hvordan fungerer det så i forhold til, fordi du har jo også almindelige systemer, kan jeg forestille mig. Altså du har spillet med almindelige systemer. Ja. Er det så kan du gå fra det ene til det andet? Ja, det kan jeg godt, fordi jeg har bevaret min D-række i midten. Ja. Den er helt uforstyrret. Okay. Så det vil sige, at meget af det musik spiller jeg bare over D-rækken, fordi det gør man jo, når man spiller diatonisk. Ja. Så det vil sige, at når jeg så får en almindelig DG eller AD harmonika i hånden, så kan jeg sagtens spille på den, fordi det er jo det samme som min D-række, og det var også det, jeg startede på, så det ligger over i fingrene stadigvæk. Så det, den sidder der, men du har simpelthen bare lige fået videreudviklet på det. Jeg fik videreudviklet på det, og det er den meget af det musik, som vi kommer til at høre i programmet her, spiller jeg på den harmonika, vil jeg sige. Fantastisk. Og det gør, det er, at jeg kan spille mange forskellige melodier, mest i grundtonearterne, men også når der kommer specielle toner ind, kan jeg finde dem, og så kan jeg spille akkorder til os, der lyder rigtigt, når man kommer lidt ud over almindelige, altså tre akkorder. Ja. Harmonisering, ikke også? Så det gør, at der er nogle muligheder på instrumentet, som jeg ikke vil have ellers. Men jeg vil sige, at man kommer meget tæt hen i retning af en kromatisk harmonika. Altså, og så lander man jo ved det evige spørgsmål der, om man skal, hvor langt man skal gå for at fifle med den diatoniske harmonika, før man lige så godt kunne begynde at spille på den store harmonika. Jo, man kan så sige, der har du jo så dit argument fra tidligere med, at du har dynamikken. Du har den mulighed, fordi harmonikaen er mindre. Der er nogle ting der, som jo giver dig nogle andre muligheder. Der. Og jeg vil sige, altså der er selvfølgelig noget med stemningen på harmonikaen, og der er noget med størrelsen på harmonikaen, men jeg vil tro, at man kan nok aldrig få en kromatisk harmonika til at lyde helt som en diatonisk, selvom man kan komme tæt på, vil jeg sige. Men der er også meget med bælgvending, som jo faktisk også er en del af det. Altså nu synes jeg, har lagt meget mærke til det, specielt i irsk musik, spillet på diatoniske harmonikaer, at bælgvendingen faktisk har stor betydning for musikken. Ja, for rytmen i det og så videre. Ja. Der har man jo de der to systemer i irsk musik, altså cis-D og BC, som er sådan de to af almindelige systemer, som jo har vist forskellige lyd, fordi at når man spiller BC, har man mange flere løb, der ligger i en vej i grundtonarterne, og når man spiller sidst D, så er det meget ind og ud. Okay. Enrader-agtigt. Ja. Og det er jo også noget med, hvad man synes, der klæder musikken bedst, og hvad man er vant til, og hvad for en slags ornamentering, man gerne vil lave og sådan noget. Så det er jo også, igen, total nørderi, når man kommer ind i den verden der. Jeg vil sige, alt, hvad der har med diatonisk harmonika at gøre, bliver et meget hurtigt til ekstrem nørderi. Men, og det er ikke sagt på nogen ond måde overhovedet, men du virker også, som om du er en, der godt kan lide at nørde med de her ting. Også bare det hele, den lange research, du i princippet har haft med måder at spille på. Jamen, jeg synes, det på en eller anden måde, så har det tændt mig at prøve at dykke lidt ned i at finde noget, der er lidt ukendt, og lidt noget, der er lidt mærkeligt.
Ja. Og jeg vil sige, altså de år, jeg gik på konservatoriet, og især det år, hvor jeg havde fordybelsesår, det var en ordning, man kunne tage på det tidspunkt, hvor man havde et projekt, man arbejdede med et år, ja. Hvis man gik på studiet. Der havde jeg et år, hvor jeg undersøgte, hvad der fandtes i arkiverne om, altså hvad der var tilgængeligt med, diatonisk harmonika. Og altså det synes, man kan sige, det endte desværre med, at der ikke var særlig meget rundt omkring. Men jeg var ude og kigge, og nogle af de ting, jeg fandt, synes jeg også var noget fantastisk musik. Altså der er jo en håndfuld, det er ikke fordi det er noget, jeg har fundet. Der er også meget af det, der er udgivet i forvejen, kan man sige. Men nogle af de meget markante traditioner, der er i Danmark, som har diatonisk harmonika som hovedinstrument, så er der er blandt andet musikken fra Sejerø, som er sådan forholdsvis ukendt. Ja. Men der havde vi en, eller havde fandtes en levede, en spillekvinde, der hed Gyda Hougaard. Som jeg tror, hun var aktiv op i 80'erne i hvert fald, og blev optaget af Folkemindesamlingen og af Albertslund Folkemusikhus, tror jeg. Okay. Det. Og når man hører den musik der, det synes jeg er ekstremt fascinerende, fordi det er noget musik, som har levet på to rader. Ja. På øen der har været nogle få spillemænd, og inden for familien der har de spillet på diatonisk harmonika. Og når man hører det musik der, så har det altså bare en anden struktur og en anden lyd. Altså selvfølgelig så lyder det af harmonika, de spiller på sådan nogle store og korso i C og F, du ved. Tre koret fuldt knald på, ikke også? Men når man så sidder og spiller melodierne, så har de altså en anden opbygning og en anden lyd end sådan det gængse spilmandsrepertoire. Det synes jeg jo er ekstremt interessant. Og det er enormt sjovt at spille, og så er der noget med nogle skæve takter, og der er noget med forskellige ting, ikke også? Som man kan sidde og rode med det, ikke også? Så er der Dwight Lambs musik. Altså fra USA. Han var jo egentlig gammel dansker. Ja, hans morfar var... skal jeg passe på at sige det rigtigt. Jeg mener, hans morfar var Kren Jerup, der udvandrede fra Vendsyssel, som der findes en melodi efter deroppe faktisk, som har været en kendt spilmand deroppe. Ja. Og Dwight Lamb, han har jo så holdt musikken i live ved at lære den, og lære at spille den på indrettet harmonika. Ja, nemlig. Og når man hører ham spille, så er det jo som at høre en spilmand for 100 år siden, jo. Altså den musik, han spiller, og de melodier, der er... Det er ikke blevet påvirket. Det er ikke blevet påvirket, nej, på den måde der. Og det synes jeg også er enormt interessant. Virkelig, virkelig god musik også. Altså, jeg tror, vi kommer til at høre mere om ham på et eller andet tidspunkt. Det synes jeg er godt. Jeg har en plan om, at jeg skal tale med Mette Katrine, som jeg har spillet meget med ham. Ja, og Christian Bugge, de er jo nemlig, kæmpe arbejde også for at få ham til Danmark, og flere andre. Ikke også. Så, det så der fantastisk. Er jeg sikker på, at vi kommer lidt ind på ham, fordi han er da helt sikkert også et... en vigtig del af musikhistorien. Helt sikkert, og det er jo også et tydeligt eksempel på, at den diatoniske harmonika har en plads i folkemusikken, ikke også? Altså, det er et instrument, der har været brugt og har eksisteret på lige fod med meget andet, der er mere veldokumenteret. Ja, nemlig. Ja. Meget musik har du egentlig indspillet sådan gennem tiden? Jamen altså, jeg har indspillet en del, men ikke så meget som jeg har spillet, eller hvad skal man sige. Altså, det er ikke, jeg har ikke udgivet så mange CD'er med de bands, jeg har, men der er nogle få, som jeg
har udgivet med Børnens Komplot, som sagt. Ja. Indspillet jeg med. Der var med. Et par stykker der, ja. Der var et par plader der. Og så var der, så er der et orkester, der hedder Abil, som jeg har, eller havde, vi er lidt i dvale, men okay. Vi spillede en del for nogle år siden sammen med min kone, Anna Ågaard. Ja. Hun kommer ned fra Forborg af, hvor der så lå en nodebog, Metias nodebog, nede på, lå på lokalhistorisk arkiv dernede. Og altså, da vi begyndte at sidde og spille musik fra den, så åbnede der sig både altså noget dejlig musik op, men også en helt lang fortælling, der handlede om Forborg som altså den tredje største søfartsby i Danmark efter sigende, og en lang historie, hvor H.C. Andersen også kom ind, og så videre. Det skal vi ikke ind på nu, men der var i hvert fald en masse dejlig musik, og vi udspillede en del koncerter og lavede en plade med Metias musik. Sydfyn, Forborg Midtfyn Kommune, som det hedder nu også, altså den kommune, jeg bor i, har utrolig mange folkemusiktraditioner inden, sjovt nok, i sig. Altså der er, men vi går helt tilbage til Rasmus Storms nodebog fra 17, hvornår det nu har været, fra 1700-tallet, stammer fra Hostrup, som ligger nede i nærheden af Forborg. Ja. Så er der hele historien deroppe, længere op i 1700-tallet med Metea og Poul Kinafar, hendes far, som var en stor handelsmand, og musikken derfra. Og så kommer vi op i 1800-tallet, så har vi op omkring Nørre Lyndelse, der har vi jo Niels Mahler og hans søn, som jo er Carl Nielsen. Oh, ja. Der levede sin barndom der, hvor der var en del musik, der både stammer fra Niels Mahler, men også er associeret med ham på forskellige måder. En stor spilmandstradition og nogle utrolig dygtige musikere der. Ja. Så på den måde så har der været mange forskellige i området her faktisk, og sådan er det måske mange steder, men jeg er blevet opmærksom på det, når jeg har boet her. Ja, ja. At der er faktisk rigtig mange folkemusiktraditioner, som har... Så musik derfra har I simpelthen indspillet i Abil, eller? Vi indspillede musik ned fra Forborg, fra Forborg, der, ja, okay. Og spillede også altså noget som Storm, og gør det også jo, når vi er ude at spille generelt. Så er der mit balorkester. Vi plejer at sige, at vi er det mindst hårdt arbejdende balorkester i dag. Fordi vi har eksisteret i, det ved jeg ikke, 15 år eller sådan noget måske, jeg tror. Og det er Christoffer Dam, som du jo også kender. Vi har spillet sammen med Maries Festivalband. I Maries Festivalband, og han er jo altså, mellem os sagt jo, i min mening, er han jo en af de mest fantastiske spilmandsviolinister. Altså jeg synes, han har alle de kvaliteter, der skal til for at være en fantastisk spilmandsviolinist. Han er tilbageholdende, og så har han sådan et lune, når han spiller. Dejlig jysk lune, ja. Ja, det må man sige. Ja. Skide sjovt at spille sammen med. Ja. Og så har vi Rune Kolin Rasmussen, som også bor herude, som er pianist. Og han spiller jo også harmonika. Ja, det gør han nemlig. Ja. Dejlig harmonikaspiller. Ja. Og han er jo ikke som sådan professionel musiker, men er en virkelig dejlig pianist til traditionel musik, og han kan simpelthen, så snart han sidder ved klaveret, så svinger det bare. Ja. Og vi har så haft det her musikdirektør Rasmussens balorkester, og det har vi altså haft i mange, mange år. Jeg tror, vi måske i snit har spillet et bal om året, eller sådan noget lignende. Ja, så har I ikke haft travlt. Så vi har ikke haft travlt på den måde, men vi har virkelig nydt det, når vi har spillet, og det er altid en fornøjelse at være ude og spille med. Og vi har faktisk indspillet materiale til en udgivelse, og det kommer nok til at blive udgivet online. Okay. Fordi det er sådan lidt det, der var vores, hvad skal man sige, var vores plan med det, at det skulle ikke være en kommerciel udgivelse som sådan. Nej. Altså det skulle være noget, der var tilgængeligt, og man kunne gå ind og lytte på det. Sådan. Ja. Så det er også sådan en ting, som strækker sig over en tidsperiode, men det er vi også lige så stille i gang med at få ud på vores hjemmeside balorkester.dk. Ballorkester.dk, ja. Jamen altså, det skal vi da sørge for lige at gøre lidt reklame for. Og det er et sted, hvor jeg vil sige, der dyrker vi simpelthen spilmandsmusikken, som vi synes, den skal spilles. Altså, uden så mange digitarer, der vist tager nogle sange med en gang imellem, som vi synes er sjov at synge, og der, vi prøver at arbejde ud fra en æstetik, som ligger op af vores, sådan som vi synes, folk musik skal være, kan man sige, sjov ballade. Okay. Spilmandsmusik, ja. Sådan. Ja. Jamen, jeg synes lige, vi skal høre et af de numre, og slutte af med, og så vil jeg jo egentlig have lov til at sige tusind tak, fordi at du vil være med. Selvfølgelig. Og jeg håber på, at jeg kan få lov til at bruge dig en anden god gang, fordi jeg har på fornemmelsen af, at vi godt kunne have talt flere timer. Det kunne vi sagt, ja. om det ene og det andet, fordi at du har en stor viden om ting, som jeg tror ikke særlig mange har. Det er nørdeprogrammet, det her. Det er det jo, men altså, nu hedder vi også harmonikanørderne. Det er jo det. Så jeg sætter stor pris på, at du kan byde ind med den slags til os. Så igen, tusind tak, fordi du vil være med, og glæder os til at høre mere fra dig.